Normalt. Hvis man snakker Det er om... 34. Hvis man Det der, det er altså specielt det der med, det fader ud, det... Men den fader jo omvendt, faktisk. Ja. Nå, men jamen, så bare det der med, at der er fade. Det Gør du det? ser meget, meget, meget syret ud, det her. Hvad trækker det af strøm? Hvad siger den endnu? Det er sådan 100. 0,1. Det er ikke ret meget. Hvor meget siger du? 100 hvad? Milliampere? Det er jo så få lys ad gangen, så... Ja. Og det trækker det Arduino også? Eller? Ja. Det der er interessant at vide, det er hvor meget den Nej, trækker, gør når det hele lortet lyser. Ja. Det er lidt sygt. Det tror jeg, det er det der... So who's going to be the first to put it on YouTube?